Jeg vil så fortælle lidt om screeningsmetoder. Når man laver kønsbefrugtninger, er der god grund til at lave forskellige screeninger af fosteranlæg. Nogle af grundene kan være, at på grund af ens alder, det vil jeg komme ind på senere. Hvis man kender til sygdom i familien, kan man komme ind og kigge på det. Eller hvis man ønsker forskellige egenskaber til sit barn. Ved screeningsmetoder findes der to forskellige, PGD og PGS. PGD, som også kaldes præimplantation genetisk diagnostik, er rettet mod mulige sygdomme i familien, som man allerede kender til eller har en mistanke om, og kan også anvendes til at bedømme om kromosomfejl i fosteret. Og så har vi PGS, som hedder præimplantationsgenetisk screening, som er mere rettet mod generelle kromosomfejl og ikke og kigger på kromosomfejl, som ikke nødvendigvis er kendt i familien. Ja. Jeg vil starte med at uddybe PGD. Og PGD, det er som sagt det er noget, der bliver anvendt hvis man har kendskab eller en mistanke om kromosomfejl i familien. Og til det bliver der anvendt to forskellige metoder til undersøgelse af PGD. Den ene, der går man ind og kigger på æggecellen før det er befrugtet, og på den anden, der går man ind og kigger på fosteranlægget, altså efter befrugtningen er sket. Ved den første metode, som også kaldes polygene biopsi, går man ind og kigger på den overskydende kerne, også kaldes fosterpolyme. Som vi kan se på den første tegning her, så har vi æggecellen før den er befrugtet, og æggecellen den gennemgår det, som man kalder en reduktionsdeling, som altid sker foruden, altså før befrugtningen. Den her poleme, som vi kan se her, som bliver taget ud af en sugepipette, vil uanset hvad blive udskilt af æggecellen, og derfor vil der ikke ske noget med ægget, når man aktivt går ind og fravælger polemen. Fordelen med det her poleme, det er, at det indeholder arvemateriale fra moder, og derfor kan man undersøge polemet om eventuelle fejl eller kromosomfejl, sygdomme, som moren skulle bære til fosteret. Ulempen ved det her er, at man ikke kan undersøge på farens påvirkning til fosteret, som man først kan efter befrugtningen. Og derfor er det også, at den næste metode, som jeg kommer på nu, er mere anvendt, fordi der kan man kunne undersøge for faren og morens påvirkning til fosteret. Den her metode, som også kaldes plastomerbiopsi, er Mikkel også kommet ind på, og jeg vil også kort lige gennemgå det, er, at man 3 dage inden i fosteranlægget går ind og tager 2 stamceller ud, fordi at og det der er muligt, fordi at fosteret ikke har at fosteranlægget ikke har bestemt hvad cellerne, de forskellige celler skal være, og derfor er det stadigvæk stamceller. Når man så har taget de her 2 stamceller ud, vil det så være muligt at lave forsøg, og det bliver ofte gjort samme dag, så man kan sætte ægget op i moren samme dag, før at cellerne bestemmer, hvad de skal være. Hvis det ikke er muligt samme dag, skal de fryses ned, hvilket vil forhøje risikoen for, at det ikke lykkes at sætte ægget op. Og derfor vil man gerne have, at det sker samme dag. De 2 metoder, som man kan undersøge fosteret for, den første, den er Mikkel også kommet ind på, som også kan kaldes FISH, Fluorescence in situ hybridization, vil jeg ikke komme længere ind på, fordi den har Mikkel nævnt. Med den anden, der bliver PCR anvendt, og som vi ser på tegningen, så er PCR vist her, og jeg vil lige kort oprense, hvordan det foregår. Man udnytter simpelthen DNA'ets påvirkning af temperaturændringer. Og det man gør, det er, at man hæver temperaturen, så DNA-strengen skilles ad, som vi ser her. Herefter så sænker man temperaturen lidt, og nogle primer vil sætte sig på DNA-strengen. Og herefter vil der ske en
oprensning eller opformering af DNA-strenge, og derved er der blevet skabt 2 DNA-strenge i stedet for 1. Det her vil man så fortsætte med, indtil man har en stor mængde til at lave data på. Herefter vil der ske en ellipsoforese, genelipsoforese, og til sidst en DNA-farvning af de sygdomme, man har en mistanke om, eller kromosomfejl, som man har mistanke om, familien eventuelt skulle have. Og herefter kan man så fravælge de første anlæg, og tilvælge de første anlæg, som henholdsvis har og ikke har sygdomme. Der er nogle fejlkilder ved det her med PCR, og det er, at PCR nemt kan blive forurenet af DNA udefra. Det kan være fra ham, der laver sød. Det kan bare være fra omgivelserne, og det kan også være fra udstyr. Og derfor skal det omgås meget omhyggeligt, det her. Grunden til, at man tager 2 foster eller 2 stamceller ud i stedet for 1, det er, at nogle celler kan have det, som man kalder mosaikker. Og det vil sige, at hver stamcelle ikke er ens. Og for at minimere den her sandsynlighed, så tager man 2 ud i stedet for 1. Ja. PGS, som vi lige nævnte kort før, fungerer nogenlunde ligesom PGD, og det bliver jo anvendt for at undersøge mere sådan generelle ting ved cellerne, altså sådan kromosomfejl. Og det bliver anvendt på mødre, som er oppe i 40-årsalderen, fordi der har de stor risiko for kromosomfejl. Jo ældre kvinder bliver, jo mindre sandsynlighed er der for, at de kan blive gravide på grund af de her kromosomfejl, hvilket gør det umuligt for foster at børn at leve. Metoden til at undersøge det er den samme som PGD. Man går simpelthen ind i fosteranlægget 3 dage inde, og tager de her 2 stamceller ud, og så opformerer man det, og så laver en undersøgelse på det. Ja, det var det.